Det virker som om, som du selv siger, I har fået en masse point, efter du kom til, man fristes næsten til at sige sådan lidt troldmand Løns. Hvad er det, du er kommet med? Hvad er det, du kan? Og det skal nok spørge andre om, hvad jeg kan. Jeg synes, jeg er meget god til at finde en god pejling om, hvordan jeg skal behandle truppen for det bedste frem i spillerne. Jeg har jo været med, siden jeg var 4 år, så jeg kender jo lidt til de forskellige mekanismer. Og det handler jo meget om en spillestil, systemet, vinde de her kampe, der ligger på vippen, udvikle hver enkelt spiller, altså få sat lidt struktur i tingene, træne hårdere, altså de har jo ikke trænet så hårdt før, som de gjorde i forhold til tidligere. Så det er jo sådan en blanding af rigtig mange ting, jeg kommer med. Jeg synes, det er svært at nævne en enkelt ting, men jeg lever under for det her, det har jeg gjort siden jeg var 4 år. Jeg elsker det her fodboldgame. Det er hårdt, jeg er ingen tvivl om. Men jeg kan godt lide at se, når tingene rykker sig, og det gør det i Roskilde.